sige til, når jeg skal starte. Okay. Alle sammen. Ja, vi skal så have om staterne i dag. Ja, og Amir, du er bare til start på Washington. Og Sofie, du fortsætter der. Ohio. Utah. Og Gustav, hvis du tager den næste. Pennsylvania. Florida. Det hedder Virginia. Og Lærke, du fortsætter bare. Det er for sjovt, det hedder Virginia. Virginia. Lærke, det hedder godt nok Virginia. Nå. Ja, I har så alle sammen lige lavet den samme fejl her, hvor I har skrevet excited for, og i stedet for excited about, hvilket er det rigtige. Og det var simpelthen jer alle sammen, der havde lavet den. Men så jeg også, så læste jeg Julie F.'s-stil, og så havde hun også lavet den. Og så tænkte jeg, ej, så burde det altså være rigtigt. Og så gik jeg ind og så slog det op, men det var altså forkert. Så. Jeg kunne fandme ikke med. Se, hvad? Hvem fanden der sidder på min stol? Shame on you! Hvem fanden der spist mad på mit bord? Hvad hedder du, som er stjæler noget fra en anden historie? Ja, Julius? Intertekstualitet. Jeg har chokolade her! Skål. Har du fået noget chokolade? Ej, det var virkelig. Nej, vi skal have det. Nå. Lærke! Mads, der er altså ikke flere historier, du har tilbage. Må jeg ikke have den din? Ja, du må da ikke få min historie, du må da ikke få noget chokolade af dig.
har så bestilt togbilletter til Berlin-turen nu. Og det er så børnebilletterne, så det er 15 og under, så jeg er altså lige 15. Nej, jeg er 16. Nej, Maiken, det er du altså ikke lige nu. Ja, jeg har så lige nogle kopiark med til jer i dag. Vi skal ikke lige tage af, der står, at det ikke må kopieres, fordi det gør jeg sgu lige alligevel. Ja, nu skal I høre noget sjovt. Altså dengang jeg var i Berlin, ikke, så valgte vi så, at vi kørte i toget uden en billet. Og så blev vi så stoppet af togkontrollørerne, og så havde vi fandt ud af, at vi ingen billet havde. Men så var det, vi så begyndte at tale alle mulige forskellige sprog på at forvirre ham, og så slap de så med, og så skulle vi tale en bøde.